Hvad så sammen, og velkommen til det, der nu officielt bliver den aller sidste FIFA 19 video her på kanalen. Jeg sagde i min episode i forgårs, at den skulle være ude dagen efter, som var i går. Det kommer ikke til at ske. I'm sorry, der kom nogle faktisk meget uventede ting i vejen lige pludselig, så ja, grunden til at sætte rød i hovedet, det er fordi, at jeg er lidt lige kommet hjem fra JKA, og der skulle jeg så cykle op for bænkeren, det var mega langt, men hvad det kommer til at handle om, det kommer I til at se i morgen på JK's kanal, eller på hans second channel, så det kan I i hvert fald glæde rigtig meget til. Anyways, nok om det, jeg vil bare lige lave en intro til det her, og lige beklage, at den først kommer ud nu, og ja, så vil jeg ikke sige andet end nyd videoen. Videre til en kamp her, vi dog burde være i stand til at kunne vinde, og dog, Brighton har faktisk klaret sig meget godt, vi kunne også se, hvordan lige før, de faktisk ligger nummer 8, hvad hedder det, Premier League, samme pointantal som som United og Arsenal. Det er fandme vanvittigt. Så det kunne godt kunne blive måske en svær kamp. Altså på papiret er det jo ikke, men eftersom de har klaret sig fucking godt, så må der jo være sket et eller andet. Oh well. Så er det heldigt, vi også kan stille op. Altså prøv at se, hvor lækkert det ser ud. Det er faktisk kun Dembélé, der er træt. Resten er næsten fuld energi. Det er vanvittigt lækkert at se på. Det er eddermame lang tid siden, jeg har haft... sådan et syn. Så det er dejligt at se. Kepa på mål kører vi altså med, selvfølgelig. Azpilicueta, Rüdiger og Keane får lov til at starte sammen den her kamp her. Og så har vi altså Alexandro. Så har vi Kante på midtbanen. Jorginho, Loftus-Cheek tilbage igen. Det er jo, ja, den gyldne trekant, om man vil. Det lyder forkert. Vi har Dembélé, altså igen, to mål på de to seneste kampe. Så jeg synes, det er fint, hvis vi bare prøver at fortsætte med at spille med ham. Så har vi selvfølgelig, ja, Higuain og Hazard. The two main men oppe foran. Vi kører her, forhåbentlig den her gang kan vi hive et resultat hjem. Det burde vi virkelig være i stand til. Keane får dog en gul kort efter 5 minutter. Det er ikke lige frem ved ønskestarten. Kante gør det godt dog til 1-0. Det er i hvert fald ønskestarten. Andoni brænder straffespark for Brighton. Puh, der slipper vi med skrækken. Werner kommer ind i stedet for Dembélé, og Hazard gør det til 2-0. Let's go. Barkley ind i stedet for Higuain. 70 minutter spillet her. Stadig 2-0 til os. Det ligner en lunsejr, vi kommer til her. Og det bliver da altså også 2-0. Hazard og Kante med målene. Det er perfekt. Så er det tid til noget FA Cup igen. Runde 6. Honestly, jeg aner ikke, hvor mange runder der er. Altså, kunne vi ikke bare skrive sådan, om det er 8-dels-finale eller hvad fanden der er? Fordi jeg ved fandme ikke, hvor langt vi er. Oh well. Vi skal altså spille mod Newcastle på hjemmebane. En kamp, vi burde være i stand til at vinde. Det er altså også derfor, vi stiller således op her. Hov, ved du hvad? Jeg burde faktisk lige gøre sådan der. Så kører vi. Caballero på mål. AC Miranda, Emerson Frenzy nede i forsvaret. Stærkt forsvar, vi stiller op med der. Kante, Jorginho, Gilmore på midtbanen. Gilmore får lov at starte igen. Så kan vi altså starte Werner og Jadon Sancho oppe foran. Vi har sådan en lille fræk Taylor Crossdale, Scott, McEachern på bænken. You know, hvad kan man sige? Sådan the usual, vi har, når vi er ude i de her cupkampe her. Det er lidt sjovt for Redan, fordi han er sådan den eneste spiller i truppen, der sådan faktisk ikke rigtig får noget spilletid overhovedet. Sådan er det. Det kan jeg ikke gøre så meget ved. I hvert fald, vi skal bare ind og simulere endnu en kamp. Come on boys, det her det kunne være, det kommer til at være en virkelig vigtig kamp for Pettis. Gør det dog til 1-0 til Newcastle tidlig i kampen. Det er fandme skidt. Come on. Hazard udligner efter 35 minutter. Vigtigt. Første halvleg afslutter altså her, og Rondon igen 2-1. Come on man. Scott kommer ind i stedet for Gilmore, McEachern i stedet for Jorginho. Der skal virkelig ske noget nu. 75 minutter spillet. Det ligner det altså ikke, der gør. Werner gør det til 2-2 dog, og derfor skal vi ud i forlænget spilletid. Oh shit, Emerson gør det til 3-2, come on, please sig, at den her holder. Hold nu kæft, en kamp, det kan jeg slet ikke holde til her, og vi vinder altså 3-2, thank fucking god, holy shit. Okay, så Hazard, Werner og Emerson med målene, vi er altså bagud 2 gange i den her kamp her, men vi vinder det altså og vinder i forlænget spilletid. Puh, der slap vi med skrækken, og vi får en dag også Scott og McEachern at se. Lidt ærgerligt, vi ikke får Taylor Crossdale ind, sådan er det, men det her, det er virkelig lækkert, at vi i det mindste får de unge spillere at se. Vi nærmer os mere og mere en slutning på sæsonen her. Nu står den altså på Fulham på udebane, og vi har altså sat således holdopstillingen her. Kepa på mål, Rüdiger, Keane, Sandro, Florenzi nede i forsvaret, Kante, Jorginho, Loftus-Cheek på midtbanen. Der er ikke nogen, der slår den midtbanen der, altså. Men når vi selvfølgelig havde Kovacic tilbage, men han er stadig skadet. Og så har vi altså Hazard, Werner, Dembélé op foran. Dembélé får lov at starte igen. Werner, Dembélé kommer ind i startopstillingen igen. Werner får lov til at starte endnu en kamp i streg, fordi han scorede i sidste kamp, så altså, hey, hvorfor ikke bare fortsætte det? Så vi kører her. Det her med at simulere på udebane, ja, det har vi oplevet før. Det kan være lidt vanskeligt. Nu får vi se, hvad der sker. Sandro, efter 6 minutter, får et gult kort.
og Schürrle får en lille skade, men det er lige meget for os, fordi Werner gør det til 1-0. Fantastisk. Første halvleg slutter her, og vi er altså foran i kampen. Stærkt indtil videre. 3 minutter spillet her. Spillet Quetta kommer ind i stedet for Rüdiger. Higuain i stedet for Dembélé. Det er fint for at rotere lidt rundt. Hazard gør det til 2-0 rigtig stærkt. Og det bliver også, okay, jeg skulle sige, det bliver kampens resultat, med mindre at, ja, de så scorer til sidst. Det er fuldstændig ligegyldigt. Vi får de 3 point. Det er, altså det, det er alt, vi har brug for her. Jeg er ligeglad, om vi vinder 5-1 eller 5-4. Fuldstændig ligegyldigt. Bare vi vinder. Det er det vigtigste. Så det bliver tid til Cardiff her på udebane. En kamp, vi burde være i stand til at vinde. Dog har jeg ikke taget nogen chance. Jeg stiller stadig med næsten stærkeste startopstilling her. Vi har så Kepa på mål. Azpilicueta, AC, Miranda, Sandro nede i forsvaret, Kante, Loftus-Cheek og Barkley får lov til at starte den der kamp. Det er noget tid, siden vi har set til ham. Det belærer sig ud på kanterne selvfølgelig. Og Werner, altså han har scoret 2 kampe i træk nu. Altså igen, der er ikke nogen grund til at droppe ham. Selvom han selvfølgelig er sådan lidt halvtræt. Men altså, hvis han scorer mål, det er alt det, jeg vil have. Så det er perfekt. Vi kører her. Come on. Den her kamp her. Altså, jeg vil ikke sige for meget, men vi burde vinde den rimelig komfortabelt. Dog er det altså Hazard, der brænder straffe for 20 minutter. Det er ikke så godt, og vi kommer så bagud 1-0. Come on, mand. 2 gule kort får vi altså også. Jorginho kommer ind i stedet for Kante. Alexander udligner lækkert. 34 minutter spillet, hvor han gør det til 1-1. Sancho kommer ind i stedet for Barkley. 4 minutter spillet her. Og det bliver altså resultatet. What? Okay, igen. Simulere på udbane. Der er bare nogle gange, hvor det slår fejl. Oh well, ikke det fedeste resultat, men I guess vi overlever. Hey, come on, man. Mateo Kovacic er tilbage efter sin skade. Let's fucking go. Fuck, hvor bliver det fedt at bruge ham igen. Det glæder mig eddermame til. Og for fuck's sake, så er vi lige kommet tilbage. Det er som om, at EA bare sådan lidt sådan, hey, Kraus, du har lige fået en spiller tilbage fra skade, som har været ude basically hele sæsonen næsten. Hvad med, vi lige skader en af dine forsvarsspillere i 8 uger? Come on. Yes, en kamp her mod Everton kunne godt gå hen og blive svær, specielt fordi, ja, simulerer på udebane, you know. Ja, vi får se, hvad der sker i hvert fald. Vi har sat en holdopstilling her, og det kan, altså, det kan næsten ikke blive bedre. Vi har Kepa på mål, Emerson, Rüdiger, AC, jeg spiller godt ned i forsvaret, Kante, Jorginho, Loftus-Cheek på midtbanen, og så kører vi altså igen her med Higuain, hvad hedder det, Higuain op foran, i stedet for Werner, fordi nu scorede han ikke, så ja, jeg tænker, det giver mening, at vi roterer lidt rundt igen. Og så har vi altså Sancho og ingen ringere end Eden Hazard på kanterne. Så det er altså sådan, vi stiller op igen. Vi kan se, hvad hedder det, Kovacic er på det punkt, hvor vi kan begynde så småt at smide med i startfælden igen. Og det er simpelthen perfekt. Vi skal have simuleret her, og vi kører mod Everton. Vi skal virkelig have 3 point her, fordi ellers så begynder vi så at smide for mange lige pludselig. Så nytter det fandme ikke, at Lukman gør det til 1-0 efter 18 minutter. Come on. Kante med gul kort. Og halvleg er der altså her. Alexandro kommer ind i stedet for at spille Quetta. Barkley i stedet for Kante. 60 minutter spillet her. Stadig 1-0. Det er virkelig, virkelig skidt. Sancho ligner dog til 1-1. Og come on. Lukman til 2-1 lige bagefter. Og det bliver kampens resultat. Det er kraftedeme løgn, det der. Puha. Der skal til at strammes op, og det kan kun gå for langsomt. Der skal ske virkelig drastiske ændringer nu. Vi kan se, City er altså kun 2 point bag os lige pludselig. Vi var sådan 10 point foran med et par kampe i overhånd. Nu er vi 2 point foran med en kamp i overhånd. Der skal virkelig ske noget nu. Det er altså en svær kamp mod West Ham, fordi de ligger faktisk nummer 5, så de har klaret sig rimelig nogenlunde, må man jo sige. Og der altså der skal 3 point på kontoen her. Der kan ikke ske andet end det. Derfor stiller vi altså sådan her. Vi har Hazard, Higuain, Sancho oppe foran. Sancho får lov til at starte igen, fordi han scorede i sidste kamp. Så det er lækkert at se. Alexandro, Keane, AC og Azpilicueta nede bagved. Så har vi altså den her trekant her. Kante, Jorginho og Barkley nu. Loftus-Cheek har jeg altså skiftet ud. Og så kan vi selvfølgelig Kepa på mål. Bænken ser således ud her. Ja, ikke så meget at komme efter der. Vi skal bare ud og vinde den her kamp nu. Kom nu, drenge. Det er alt eller intet. Det er ikke rigtig alt eller intet, men stadigvæk. Spil som om, det var alt eller intet her. Ah, for fuck's sake, man. Wow, vil jeg godt til 1-0, og 3 minutter efter, så brænder Vardy et straffespark. Come on, man. Higuain, godt han stepper op. Gør det til 1-1, og Hazard, mine damer her, gør det til 2-1. Come on, let's go. Får vi en udskiftning her, det gør vi ikke. 70 minutter spillet her. Kvarter igen nu. Please, kan det her resultat ikke bare holde? Og det gør det også. Puha, absolut ingen udskiftninger. Makes no fucking sense. Oh well. Igen, vi er altså bagud 1-0.
og er lige ved at komme bagud 2-0 også, men heldigvis brænder Vardy straffespark. Det kunne have gået så galt det der, men Higuain og Hazard vores to, igen som jeg har sagt tidligere, main men er foran, de er altså på pletten, og det er sindssygt vigtigt. Rigtig, rigtig vigtige 3 point, vi får her. Okay. Den her kamp her, den bliver monstersvær. Vi skal altså møde Liverpool på udebane nummer 3 i ligaen her. Det er altså ikke nødvendigvis givet, at det bliver 3 point. Så derfor er det altså også absolut stærkeste holdopstilling, vi kan stille med, som jeg har valgt at gå med i den her kamp her. Det er selvfølgelig Kepa på mål, Azpilicueta, AC, Rüdiger, Sandro nede i forsvaret, og mine damer og herrer, jeg har glædet mig så meget til, at det her, det bliver en realitet igen. Kante, Jorginho, Kovacic. Det er altså the holy trinity på midtbanen der. Kovacic, hold kæft, hvor har han været savnet. Nu kommer jeg til at gå ud. Okay, hvad hedder det? Så har vi altså Dembélé, Higuain, Hazard op foran. Altså igen, det her, det er den stærkeste, absolut stærkeste holdopstilling, vi kan stille. Og hvis den ikke er nok til at slå Liverpool, ja, så er der ikke så meget at gøre ved det. Let's go. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal forvente for at være helt ærlig, men en sejr ville jeg da ikke sige nej tak til 20 minutter spillet her. Ikke sket noget indtil videre, heller ikke efter en halv time. Faktisk absolut ingenting. Okay, første halvleg. Wow, Savic fik lige et gult kort. Okay, fair nok. 60 minutter spillet her. Stadig 0-0. Okay, fint so far. 70 minutter her. Ikke nogen udskiftninger heller. Bare gult kort til Liverpool. Okay, ja tak. Hazard gør det til 1-0. Liner bliver skiftet ind i stedet for Savic. Igen, vi laver ikke nogen udskiftninger. Hold kæft, en kedelig kamp lige pludselig ind til 42 minutter, hvor Hazard gør det til 1-0. Og vi slipper med, ja, jeg ved ikke, om vi slipper med skrækken. Ved du hvad, jeg skulle tage 0-0. Men den her sejr, den er eddermame vigtig. Vi har til Burnley her i næste kamp. Jeg vil bare lige hurtigt give en opdatering på, hvordan det står til nu. Fordi altså, vi kan næsten ikke komme til dig på serien, eller hvad hedder det, på serien's. Det er fordi, jeg vil sige sæsonen og serien på samme tid. Sæsonen og seriens slutning. Vi har altså Burnley på hjemmebane her, så står den på Stoke i semifinalen i FA Cup'en. Vinder vi den, så har vi selvfølgelig en finalekamp, der skal spilles, ikke bare simuleres, woohoo. Og så har vi altså Watford, United og til sidst, men ikke mindst, Leicester på udebane i Premier League. Den kamp kommer vi selvfølgelig også til at spille, fordi det er der, vi kommer til at løfte Premier League-trofæet, så det giver god mening. Så igen, der er så få kamp tilbage nu, at det, vi kan altså lige lugte. Vi kan lige lugte. Hvad hedder det, afslutningen på sagen. Mod Burnley vælger jeg så stille op på den her måde. Vi har Kepa på mål og en lille overraskelse. For det første så har vi både Florenzi, Keane og Rüdiger nede i forsvaret. Vi har så ham her Soria her, jeg hentede ind fra Talent Spider netværket der. Og det er simpelthen, kort sagt, så er det fordi, vi fik den her målsætning i starten af sæsonen, at vi skulle give minimum én spiller, som vi havde hentet fra, Academy-holdet. Ham skulle vi give spilletid på første holdet. Så det er noget til her. Og jeg har bare valgt, at det bliver mod Burnley. Det er fuldstændig tilfældigt. Jeg tænkte, ved du hvad, lad os lige få det gjort, for så kan vi få det ud af verden. Så det synes jeg er en fin løsning på det hele. Så kan vi altså Kante, Jorginho, Kovacic igen på midtbanen her. Det fungerer bare. Så kan vi Sancho, Werner og Hazard op foran. Lidt anderledes, lidt variation. Det skal der selvfølgelig også være plads til. Så lad os få simuleret her. Vi hopper ind i kampen. Burnley på hjemmebane burde være til at komme, burde være til at overkomme, hedder det. Men Burnley kan altså også godt drille i store hold, det ved vi. Sancho gør det dog til 1-0-24 minutter. Rigtig lækkert indtil videre. God start på kampen. Halvleg her. Stadig 1-0 til os. Det tager jeg gerne som resultat. Vi skifter altså AC i stedet for Rüdiger, Loftus-Cheek i stedet for Jorginho, Emerson i stedet for Ranger. Okay, vi fyrer bare alle vores udtrykninger på én gang. Og ikke nok med det, så har vi altså Keane, der kommer på måltavlen igen for os. Keane 2 mål nu. At forspiller. Det er fandme i orden. Det er jeg fan af. Gør det til 2-0 for os, hvilket også bliver kampens resultat. Så er det tid til FA Cup igen. Bliver altså på en neutral bane. Vi skal spille på Wembley. Spændende, spændende. Og holdopstillingen her, den er altså, jeg vil sige, den er rimelig heftig. Og ved du hvad, nu er jeg kommet til at tænke på det. Lad os lige skifte Werner ind på angrebet der. Sådan der. Vi kører så Cabrillo på mål. Azpilicueta, AC, Rüdiger, Sandro ned i forsvaret. Kante, Barkley, Loftus-Cheek på midtbanen. Vi får så igen at se Loftus-Cheek og Barkley lige siden, at, hvad hedder det, Kovacic er vendt tilbage. Så har det bare været Kovacic og Jorginho på midtbanen der. Sancho, han er i hopla. Det får vi lov til, hvad hedder det, det får han lov til at fortsætte med at blive.
forhåbentlig i hvert fald. Hazard selvfølgelig, venstre ving der, og Werner, som sagt, op foran. Vi har nogle udskiftninger på bænken her, du ved, både noget Gilmore, noget Scott, Taylor Crossdale, der kunne komme ind, hvis vi måske, ja, begynder at spille tid til de unge. Vi får se, hvad der sker. Let's go. Stoke. Det er ikke for sjovt i semifinalen, kan man sige. Det kunne vi så også se. Okay, jeg når engang at snakke færdig, men slap af, så er det bare 1-0. Loftus Cheek udligner dog. Det jeg prøver at sige, det var, det er ikke for sjovt i semifinalen, men det burde dog være et hold, vi kan slå, har jeg lyst til at sige. Nu hvor vi at se. Igen, Rüdiger udligner. Det er rimelig fornuftigt i hvert fald. Vi laver nogle udskiftninger her. Keane kommer ind i stedet for Rüdiger. Og, hvad hedder det, Werner scorer altså til 2-1. Fantastisk. Og, please, er det det resultat, der holder? Det er det. Let's go. Jeg ved ikke, om jeg sagde, at det var Rüdiger, der scorede til 2-1, eller om det var, eller til 1-1, eller om det var Loftus Cheek. I hvert fald, det var Loftus Cheek, der scorede til 1-1. Hvis jeg kom til at sige Rüdiger før, så glem det. Og, eller altså, så, ja, så var det Loftus Cheek. Og hvis jeg rent faktisk, sagde Loftus Cheek, så har jeg lige spildt 20 sekunder på at forklare noget, der ikke gav mening. Oh well. Werner gør det altså til 2-1 her, og det er altså også kampens resultat. Og vi er altså hermed i FA Cup-finalen. Let's go. Oh my god. Det der, det er bare løgn. AC er ude i 3 måneder. Over et lyske. Holy shit. Okay. Well. Det vil sige, at vi har 2 forsvarsspillere, der er fedt lige nu. Det er Keane og Rüdiger. That's it. Så selvfølgelig er Azpilicueta kan godt spille pladsen, men stadigvæk wow, fordi både Miranda og AC er ude hele 3 måneder. Det er synd, fordi AC, det er fandme, han har eddermame været vigtig for os i den her serie her. Og nu skal vi ikke rigtig bruge ham længere. Resten af sæsonen faktisk. Rip AC. Yes, vi kører videre her. Watford på hjemmebane. Igen, vi har 3 Premier League kamp tilbage nu. 2 af dem skal vi simulere. Og den første bliver altså her mod Watford. Truppen her, det er altså således. Vi kører Kepa på mål. Florenzi, Keane, Rüdiger, Emerson ned i forsvaret. For at skifte lidt ud igen, det er vigtigt, at vi får rokeret rundt og lige får brugt alle vores spillere her til sidst endda. Vi har altså Kante, Jorginho og Gilmore, der får lov til at starte igen på midtbanen. Spændende at se ham, og så har vi altså Hazard, Werner og Dembélé oppe foran. Og bænken, den ser således ud her. Også reserverne selvfølgelig, hvis vi har dem med, ikke at de kan bruge det til særlig meget, så ja, lad os egentlig bare få det overstået. Vi ligger ud her, Watford. Et hold, vi burde være i stand til at slå, man. De kan godt forårsage problemer med Watford. Det har de det med nogle gange. Så vi sidst mod Arsenal, og okay, åbenbart også mod os nu. Capoe gør det til 1-0, og Keane får et rødt kort. What the fuck? Vi har jo ikke flere forspillere tilbage nu, man. Hvad sker der? Kovacic kommer ind i stedet for Gilmore. Florenzi udligner til 1-1. Vigtigt. Rigtig, rigtig vigtigt faktisk. Kan vi også få scoret et 2-1 mål? Det kunne være nice at gå hjem på, men det sker ikke. Okay, 1-1 mod Watford. I'll take it. Det er fint. Som det ser ud nu, så vinder vi stadig ligaen. So that's good. Og vi får altså også skide, ja, som sagt, både Kovacic og Gilmore spilletid. Det er fint. Men Michael Keane rødt kort nu. Altså, ja. Lad os bare lige hurtigt gå ind her. Og lige tjekke. Som sagt, Keane rødt kort. Det vil sige, at vores forsvar nu, vi har faktisk ikke en decideret, dedikeret centerback mere, udover Rüdiger. Vi har selvfølgelig Azpilicueta, vi kan sætte ind, men Keane rødt kort, og hvad hedder det, Christensen og Miranda skadet. Altså, holy shit. Men okay, vi må jo nødt til at se, om vi kan overleve. Ja, så det er jo farligt nu, fordi vi har United her. Hvis vi havde vundet sidste kamp mod Watford, så havde vi lagt på 86 point, og så havde vi officielt vundet ligaen. Men lige nu er vi i en situation, hvor vi teknisk set godt kunne tabe ligaen, hvis vi både taber til United og taber til Leicester, og City selvfølgelig vinder deres sidste kamp. Det kommer selvfølgelig ikke til at ske, fordi jeg spiller den sidste kamp mod Leicester, og der skal jeg nok sørge for lige at give den et ordentligt skud, så vi trods alt vinder ligaen, for ellers ville det være en kæmpe fiasko, specielt med det forspring, vi har haft. Men lad os se, om vi kan gøre arbejdet færdigt allerede her mod United. Vi har altså Kepa på mål, Azpilicueta, Florenzi, Rüdiger, Alexander nede i forsvaret her. Igen, det er rigtig kritisk. Det er stadig et mega stærkt forsvar, vi stiller op med. Problemet er bare, at ja, vi har så ikke rigtig andet, vi kan stille op dernede, men sådan er det. Vi kører Kante, Jorginho, Kovacic på midtbanen, og så har vi altså Hazard, Higuain, Sancho op foran. Det her, det igen, det kan næsten ikke blive bedre, så må ikke, at vi kan skabe et resultat mod United. Let's go, vi kører her. Oh my. Are you kidding me? Are you actually kidding me? Okay, så har jeg kørt det til 1-0. Lukaku udligner.
sådan er det. I don't believe it. Hazard gør det til 2-1 her, hvis vi skifter også Barkley i stedet for Kovacic. Okay, stærkt. Hvis det resultat holder, så er vi officielt mestre. Please, det er det eneste, jeg bærer om nu. Vi skifter Soria ind i stedet for Florenzi. Wow, så får vi mere spilletid til ham, og Alexandro gør jobbet færdigt. Scorer til 3-1, og igen hermed er vi officielt Premier League-mestre. Og det burde jeg være mere entusiastisk over, når jeg siger, men holy shit, Rüdiger blev skadet efter 1 minut, og vi skifter Emerson ind i stedet for. Are you kidding me? Igen, vi kan se, ja, her. Fint, solidt, positivt, men kan vide, hvor lang tid han er ude. Åh, okay. Vi slipper med... Well, okay, det kan være lidt ligegyldigt, fordi ja, sæsonen er ved at være slut, men stadig, det er kun 6 dage. Jeg var fandme bange for, at Rüdiger var kommet tilbage for ikke så lang tid siden, og så er han bare ude i 5 måneder igen, eller sådan noget der. Det er det dog ikke. 6 dage, det kan man overleve, og Michael Keane er selvfølgelig tilbage fra karantæne, så puha. Jeg sad virkelig hele den kamp der, det skete med det samme, og jeg sad bare, jeg kunne slet ikke fat, hvad fuck jeg lige havde set. Okay, igen, vi er officielt Premier League-mestre, det er perfekt. Vi skal ind og fejre det med en kamp mod Leicester her. Og den sidste holdopstilling, vi kommer til at sætte i en Premier League-kamp i hele serien overhovedet, den kommer til at se sådan her ud. Vi har altså Kepa på mål, Florenzi, Azpilicueta, Keane, Sandro i forsvaret, Kante, Kovacic, Jorginho på midtbanen, Dembélé, Higuain, Hazard op foran. Det er bogstaveligt talt den stærkeste holdopstilling, jeg kan sætte lige nu. Og pointen med det er egentlig bare, at vi skal bare ud og nyde det her. Vi skal bare ud og... Altså, få en god afslutning på serien, og hvilken gerne bedre måde at gøre det på, end at bare stille det absolut bedste hold, du kan. Halvtimespillet har ikke rigtig sket noget endnu i kampen indtil videre, faktisk. Fordor og Jørnspark her, måske det nu. Ikke første omgang i hvert fald. Start her ligger den af til Dembélé, det kan godt blive farligt. Vi har en Jorginho der, sparker på mål, men ja, der skal mere til. Prøver Jørnsparket igen her, den her gang ligger den godt til Higuain. Ja, får ikke ordentligt træf på den, men fornuftigt alligevel. Det er godt spillet. Faktisk fantastisk spillet. Dembélé her på en low driven. Og med lidt held, så går den ind. Let's go. Dembélé med den mål her gør det til 1-0. Igen, jeg prøvede det her low driven, fordi han kom fra en god position. Dembélé, han kan godt lave de spark der. Den bliver dog rettet af Trippier, som ja, gør det noget svært for Schmeichel at tage spørgsmålet, om han havde taget den, hvis det var. Det kunne jeg godt forestille mig, at han ville have gjort i hvert fald. Der er ikke så meget, han kan gøre ved den der, men altså... I'll take it. Her der bliver der ført til her 1-0 til os. Ikke fordi der er sket særlig meget den her kamp her, for at være ærlig, men vi får en 1-0. Det er sgu det, der tæller. Og spørgsmålet om, vi skal lige skal have nogle udskiftninger her i kampen. Jeg tænker, at vi kører en... Det ved jeg faktisk heller ikke helt. Måske en Loftus-Cheek, en her, en Barkley, en her. Og så er det i hvert fald lige det, vi gør i første omgang. Stærk bold af Barkley frem til den Hazard her. Kommer ind i banen, Hazard. Kommer faktisk rigtig godt ind i banen. Lad os bare prøve afslutningen ud fra Hazard. Hvorfor ikke altså? Den mand, igen kommer han på måltavlen her. Gør det til 200. Let's go. 70 minutter spillet her, og jeg tænker, det giver god mening, vi laver den sidste udskiftning nu. Og hvem det skal være? Det skulle et godt spørgsmål. Jeg tænker, det bliver Werner. Selvom jeg også gerne ville have Sancho ind. Det er faktisk lidt irriterende. Ved du hvad? Det bliver Sancho. Lige præcis. Jadon Sancho her. Og det er lækkert. Nej, hvor det lækkert dig! Hvor kunne det have været en fed måde at afslutte Premier League-sæsonen på med et saksesparksmål af den Hazard. Det bliver det dog ikke til 2-0 lagt til her. Ja, jeg tror sgu også, det bliver slutningen på sæsonen her. Måske lige en lille... Nej, okay, det skulle det så ikke være. 2-0 vinder vi altså til sidst her, mine damer og herrer. Og vi har gjort det. Vi vandt Premier League. Det, som hele serien handler om, det, som hele sæsonen har gået ud på, det er bare, at vi vinder Premier League med Chelsea. Og det er det, der er sket. Og det er så fede billeder at sidde og se på det der. Vi kan altså se her, spillerne er på vej op på podiet, mine damer og herrer. Higuain i fokus her har været en vigtig del af sæsonen. Det kan vi overhovedet ikke komme udenom. Og vi ser altså her, kan vi vide, om der egentlig er kaptajn her? Det er Kante, der er lov til at gøre det. Det er fedt. Det er perfekt. Jeg havde gerne set, at det var AC. Sådan er det. Vi løfter altså trofæet her, mine damer og herrer. Vi er officielt Premier League mestre, og det der, det er,
Altså, det kan man kun blive glad af at se på. Premier League-mestre, sæsonens mål blev altså indfriet, men vi er ikke helt færdige nu. Vi har en FA Cup-finale mod Liverpool. Og normalt ville jeg gerne have spillet kampen, fordi ja, det er som jeg sagde i starten, det er en kamp, hvor vi kan løfte trofæ, derfor skal vi spille den. Det er også en god måde at slutte serien af på, men helt ærligt, klokken er lige nu 12 om, det vil sige midnat. Klokken er midnat. Og jeg har siddet og optaget en halvanden time nu, plus jeg optog en time i går på serien. Og så jeg sidder op til en to og en halv times bare ren karrieremode. Og det bliver man ned med træt i hovedet af, plus jeg skal møde klokken 8. Så derfor er jeg virkelig bare sådan, jeg sidder lige nu over, hvor jeg egentlig bare skal simulere kampen. Og jeg tror faktisk også bare, det vi gør. Så vi kan se holdopstillingen her igen. Den kan ikke blive stærkere, udover vi selvfølgelig har. Altså vi er selvfølgelig Caballero inden, fordi det er Caballero, han har stået alle cupkampe for os, så hvorfor ikke? Så har vi Azpilicueta, Rüdiger, Keane, Sandro nede i forsvaret. Rüdiger er altså tilbage. Perfekt. Og ikke mindst, Miranda er faktisk også på vej, så småt på vej tilbage. Også virkelig positivt at se. AC, ja, han er jo så desværre ude resten af sæsonen, så får vi ikke mere at se til. Så har vi altså Kante, Kovacic, Jorginho på midtbanen, Hazard, Higuain, Dembélé op foran. Og ja, lad os bare få simuleret den kamp. Vi går i gang her. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal forvente til den her kamp her. Et eller andet sted, hvis vi taber, så er det fint nok. Det kan jeg sgu godt leve med. Hvis vi vinder, ja, så er det selvfølgelig bare fedt. Dembélé gør det sig til 1-0 efter 7 minutter spillet. Rigtig positiv start indtil videre. Første halvleg er hermed også slut. Det her resultat, det må vi meget gerne holde. Vi laver en udskiftning her. Florentin i stedet for Rüdiger, Werner i stedet for Higuain. Desværre udligner Salah til 1-1 efter 66 minutter. Lad os se, hvad der kommer til at ske. Om den skal afgøres lige til sidst? Nej, vi skal i forlænget spiltid. Uha. Det kan godt blive spændende, det her nu. 105 minutter spillet. 10 minutter tilbage nu. Skal den afgøres på straffespark? Det skal den. Og vi vinder 5-4 på straffe. Let's go! Og dermed kan vi altså også kalde os for FA Cup vindere. Således ser det ud, mine damer og herrer, når en sæson er afsluttet. Og vi kan så se her, vi vil bare lige takke dig for at hjælpe med at nå et af vores mål for eksponering af klubbens brand den sæson. Vores mål var at tjene bla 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 gennem medierne inden for 3 sæsoner, og vi kunne ikke gjort det uden dig. Og vi kan faktisk se, at vi har faktisk opfyldt, ja, både dem her, de to vi kan se her. Den ene af dem på allerede endda en sæson, selvom vi skulle, ja, gøre det, eller vi havde hele 3 sæsoner til at gøre det. Den her fik vi også klaret, det er perfekt. Økonomien? Ja, yeah. Den har vi sådan rimelig meget også klaret. Den skulle stige med 15%, den er stedet med 80%. Okay, så har vi altså, vi klarede den her. Vi vandt ligaen, vi vandt FA-Cuppen. Og igen, langtægtet stod der også, vi skulle ind i Premier League, det gjorde vi også. Den eneste, der fejlede for os, det var, at vi blev slået ud. Desværre er PSG ret uheldigt allerede i 8-delsfinalen i Europa League. Sådan er det, men man kan altså ikke komme udenom, at vi har virkelig gjort en indsats her. Vi kan altså lige se en sidste gang her på ligatabellen. Det bliver altså sådan her, vi vinder ligaen med 5 point foran Manchester City. Vi havde et rimelig langt forspring det meste af sæsonen, men senere hen, da jeg begyndte at simulere, så var det klart, at det selvfølgelig gik lidt nedad. Det går nok, så længe vi vinder ligaen. Det er alt det, der tæller, og vi kan altså bare lige hurtigt, jeg går bare lige ned over ligaen her, så kan I se meget hurtigt sådan, som det endte. Og, jeg vil lige hurtigt tjekke topscorelisten også, fordi jeg ved nemlig, at vi kan se her, Hazard scorede altså hele 19 mål. Bare slået af Aguero, der scorede 29 mål. Det er fuldstændig vanvittigt, men altså Hazard på en anden plads, det tager vi sgu gerne her i klubben. Og hvad med Community Shield? Ja, det var jo så kun én kamp, kan man sige. FA-Cuppen, der var vores højeste. Dembélé med 4 mål i 5 kampe. Det er sgu i orden. Det er jeg stor fan af. Hazard blev også vores topscorer i Carabao-Cuppen også. Og, det er faktisk det. Europa League, ja, der var vi jo så ikke med helt til slut, så der fik vi, ja, det fik vi sgu ikke så meget ud af. Desværre. Sådan er det. Men vi kan altså se, vi er Premier League-mester, og vi afslutter altså sæsonen. Ja, den mail, vi lige fik øvelse med nede og slet, der stod, at, ja, de kunne ikke være mere tilfreds, end hvordan det var gået i løbet af den her sæson. Så det er bare altså virkelig positiv måde at slutte af på. Og med det bliver det altså også slutningen på officielt Kongerne af Premier League i FIFA 19. Og officielt min sidste FIFA 19 video, som sagt, nogensinde. Og det er altså officielt blevet tid til FIFA 20 i dag. Den dag, hvor videoen her udkommer på. Ja, der er EA Access allerede udkommet, det kom dagen før, det er kommet i dag, som er den dag, hvor jeg sidder og optager videoen på, så
basically en dag før, at I ser den her video her. Og jeg har altså EA Access, hvilket vil sige, at jeg kan allerede spille FIFA 20 nu. Og inden jeg skal afslutte med det samme, jeg skal skulle op til noget kongen af Premier League. Det var derfor, jeg gerne ville have afsluttet den her serie her, så vi kunne ligesom runde den af og sige, nu er der bare fokus på kongen af Premier League i FIFA 20. Igen, jeg er så uendelig ked af den måde, det skulle afslutte på et eller andet sted. Det blev sådan lidt, I ved, lidt forhastet til sidst. De to episoder basically bare der sidder og simulerer et halvt år. Literally et halvt år i FIFA. Så det er ærgerligt, det skulle være sådan. Igen, nu kommer jeg god, rigtig god tid i gang med kongen af Premier League i FIFA 20. Derfor kan jeg også have, jeg har rigtig med tid til at afslutte den, og jeg kunne endda have mulighed for at køre den videre i sæsonen, i flere sæsoner, hvis det var interessant. Det sagde vi på til den tid. Om ikke andet, jeg vil bare sige tusind tak. Altså den støtte, der har været på kongen af Premier League, det er så sindssygt. Jeg kan simpelthen ikke fatte, at jeg kom tilbage efter ikke rigtig at spille FIFA 19 overhovedet. Ikke rigtig lavet nogle videoer med det overhovedet over lige i starten. Og jeg har bare givet vanvittigt god support fra day one og selv nu senere hen. Og selv nu, hvor FIFA 19 bogstaveligt talt er fuldstændig dødt. Selv der har I bare givet support til serien her. Det er jeg så uendeligt taknemmelig for, virkelig. Og det er også derfor, jeg bare skal klø på med noget FIFA 20 nu. Så ja, det er altså slutningen på serien. Jeg vil igen bare lige sige tusind tak, fordi I fulgte med, og I har givet mig så meget motivation til at fortsætte serien. Jeg ville bogstaveligt talt ikke have gjort det uden jer. Så bare lige igen, tusind tak. FIFA 20 er altså officielt det spil, vi skal til at spille nu. Kongen af Premier League, hvornår at jeg uploader den nye sæson, det kan jeg ikke helt, eller det vil jeg godt kalde den nye sæson. Hvornår jeg laver episode 1, det kan jeg ikke helt løfte sløret for endnu, fordi jeg ved det sgu faktisk ikke helt, fordi jeg er lidt optaget her i weekenden generelt med ting, jeg skal. Derfor ser vi lige, hvad der sker. Jeg kan ikke komme nogen konkret dag endnu, men jeg vil i hvert fald sige så hurtigt som muligt. I hvert fald for nu, så er der ikke mere at sige end tusind tak, fordi at I som alle sammen, hvis I nød videoen, så glem endelig at gå ned og smid like på videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.